Jægersoldaten B.S. Christiansen er gennem mange års træning blevet specialist i at overleve i naturen. Det er altså flot, det her. Ja, det her jeg føler mig hjemme. Det er min hjemme. Han er sammen med tv-værten Bubber draget til den svenske ødemark, hvor de sammen skal prøve at overleve i noget af Nordens smukkeste, men også mest barske natur. For Bubber er Sverige noget helt specielt. Han har været der mange gange, men han har aldrig oplevet ødemarken og de vilde dyr. Hold op, hvor er der flot her, B.S. Ja, Bubber. Men det er ikke rent sjovt, det her. Ja, som du kan se, Bubber, så er det altså også ude i naturen, det her. Vi skal overleve herude. Der er ingen til at hjælpe os. Som du kan se, jeg har lavet et bål her. Det eneste, vi mangler, det er, at vi skal have lidt ild i det. Og det skal du klare med de her 2 sten, Bubber. Du slår dem bare mod hinanden, så der kommer gnister. Så har vi ild i løbet af 5 minutter. Det er net, Bubber. Det er ægte svensk flint. Jeg ved ikke, om jeg kan det her, B.S. Jo, kom nu bare, Bubber. Jeg skal nok få gang i det bål. Jeg tror sgu ikke, jeg kan. Prøv at høre her, Bubber. Der, hvor jeg kommer fra, der er der ikke noget, der hedder, at vi ikke kan. Prøv at se, om du kan. Ej. Nu skal jeg... Hold op med det tuden, Bubber. Bubber! Nu skal jeg vise dig, hvordan man gør. Så gør du det i morgen. Okay? Ja. Det er godt. Sådan, Bubber. Nu er der gang i bål. Du kan godt smide noget mere brænde på nu. Nu kan du se, vi har godt gang i bål. Nu skal vi have planlagt, hvordan resten af dagen skal forløbe. Det bliver spændende, det. Ja. For det første, så skal vi ud til den svenske præriehund. Det er en meget sjælden hund, så vi er nødt til at snige os ind på den. Er den farlig? Altså, hvis du ophidser den, så kan den godt angribe. Derfor skal du have nogle remedier. Ja, til tingene, Bubber. Her, en lille overlevelsesøkse. Hold op, hvor er den stor. Nej, vi har noget, der er meget større, Bubber. Men så her, den er god lige at have, hvis vi skulle få brug for noget brænde, eller få lavet os et sted overnat, hvis vi nu skulle blive væk fra hinanden. Jeg ved ikke, om jeg kan styre sådan en her. Jo, du kan så. Du får noget øvelse bagefter. Du får også en kniv. Ja. Uundværlig. Lidt bedre, synes jeg. Og så tager vi et reb med, hvis vi skulle falde ned et eller andet sted. Eller få brug for et reb. Selvfølgelig. Det er de 3 ting, vi har brug for, Bubber. Så skal vi bare ud i vildmarken. Hold! Se her, Bubber. Der er et helt frisk hår her. Det er prægehunden. Hvor er den henne? Ja, lige nu, der tror jeg, den er oppe i skoven. Men den har helt sikkert her i formiddag, der har den været nede. Og så er den nede ved vandet. Så er den gerne lige ude og blive vasket lidt. Det er et meget rent. Men nu er den helt sikkert oppe i skoven. Det er et meget skyt dyr, Bubber. Ja. Men vi skal være hurtige. Ja, er den farlig? Det er den ikke, nej. Hvis vi overrasker den, kan den blive aggressiv. Men det er der, vi har vores økser. Er du sikker på, at det er nødvendigt? Det er ikke sikkert, det er nødvendigt, nej. Men nu har vi dem, hvis det går galt. Op i skoven, Bubber. Så, Bubber. Nu nærmer vi os skoven. Sidste forhindring. Den her skrant. Til det? Den er høj, mand. Til det skal vi bruge en meget speciel metode. For det første, så skal vi bruge rebet. Det kaster jeg lige op. Der er en stor træstup her. Det kaster jeg lige deroppe omkring. Er du sikker på, at jeg kommer herop? Det kan du helt sikkert. Vi har en knaldgod metode i militæret. Du tager ved rebet. Bare tag ved rebet. Hold godt fast. Så går du hen til skrænten. Helt hen til skrænten. Op med foden, Bubber. Kom nu, Bubber. Det er skide godt, Bubber. Så du sidder lige derhenne. Rolig, ro på. Husk det med øve og træne. Okay? Den er derhenne.
Den er ikke farlig, som den står nu. Men hvis vi kommer for tæt på, og den bliver irriteret på os, så angriber den. Derfor pakker vi økserne ud nu. Nej, jeg ved ikke, Bubber. Så, nu lister vi os ind på den. Og du tager det helt roligt, og holder dig roligt. Og så går du hen til siden af den, og så får vi taget de billeder. Okay? Så Bubber, fokuser, koncentrer dig. Hen og tag det billede nu. Nej. Siger. Jeg har øksen, hvis der skulle gå noget galt. Det skal godt, Bubber. Så kigger du herhen nu. Rigtig godt. Det sker godt, det her Bubber. Jeg tror ikke mere. Du kommer bare her, Bubber. Nej! Pas på! Den anden kryber! Stok dig, Bubber! Det er virkelig nødvendigt at sidde præhund i LBS. Ja, i den situation er det ikke andet at gøre, Bubber. Kunne jeg ikke have lagt mig ned eller gjort et eller andet? Jeg synes virkelig, det er tragisk. Nej, den går ikke herude i naturen, Bubber. Det var dig eller den, vi nåede til det, jeg kalder point of no return. Jeg synes altså, det er synd for den, at et uskyldigt dyr skal dø på den måde. Det skal du ikke fokusere på, Bubber. Vi kan ikke alle sammen være dræber. Hvordan synes du ellers dagen har været, Bubber? Men jeg synes, det har været hårdt, men det har været spændende, og jeg har lært en masse ting. Det var godt, Bubber. Men jeg synes, det var tragisk, at den der præhund, den søde præhund, den skulle dø på den måde. Prøv at høre, Bubber. Det skal du ikke fokusere på. Vi har en lang dag i morgen. Ja, hvad skal vi lave der? Ja, i morgen der skal vi ud og fotografere det sammen med flere af de vilde dyr. Er det nogle farlige nogen? Ikke helt så farligt som i dag, Bubber. Jeg tror, du er lidt såret over det med præhund. Ja, jeg synes, det var meget, meget voldsomt. Ja, vi finder lidt mere fredeligt dyr i morgen. Måske en fugl. Det lyder godt. Ja. Nu tror jeg også, jeg gerne vil i seng. Okay. Godnat, Bubber. Godnat. Jeg bliver sindssygt. Du går hjem! Fuldstændig. Jeg er fuldstændig færdig nu med det her.